af pænt besøg. Ja, det er også en attraktiv modstander trods alt, Athletic Klub for Bilbao. Ja, der er fløjtet inden. Så ingen scoring her til hjemmeholdet. Med Famalen eller kan kampen. Ja, han er jo selvfølgelig lidt op på ryggen af ham, og det er vel et selvmål ellers, så... Több mérkőzésen szerepelt. Iñaki Williams kap közben kiváló labdán, és a kapuba is juttatja. A 12. percben mindenkit elcsendesít a Camp Nou-ban Iñaki Williams. Az Athletic szélsője megszerzi a vezetést a visszavágón a baszkoknak. Más kérdés, hogy ez egyelőre még nem elég a továbbjutáshoz, hiszen ugye a Barca 2 gólt szerzett idegenben. Iago Herrerin indított. Adoris vette át a labdát a felezővonalnál, és kiválóan ugratta ki Williamset. Mathieu hiába néz ki az asszisztensre, nem volt les. Onnan pedig ez Williamsnek már roppant egyszerű feladat volt. Mathieu står og sover lidt. Og den der kunne sagtens... Og superløb her, Messi. Og der kommer udligningen uden tvivl. Vi har været efter Suarez, men nu kan han så komme efter os, fordi... Så har han i hvert fald skruet støvlerne rigtigt på. Den aflægning, der kommer der, ligger hvor den skal. Lidt heldig med, at han glider der, men når han først får den der Suarez, så er der mål. Og det er vel at mærke hans 24. scoring i den her sæson. Luis Suarez. That was world class. And he's the cup keeper. Remember, it's Iraizoz who plays La Liga. One back, flipped in for Piqué, and this time he won't be denied. Gerard Piqué in the 81st minute has scored. Så lige nu altså samme stilling, som der stod efter, at der var fløjtet af i det første opgør mellem de to. Sammenlagt 4-2 til FC Barcelona. Neymar. Godt uden ham at lave mål, og det gør han så også lige. Pakker den op. Den bedste spiller hos Barcelona den her aften, som... Ja, det var ham, der var i live i første halvleg. Den eneste af de tre op foran. Og jeg synes, at i anden halvleg har han lavet, ud over det her mål, jamen så har han jo vist os nogle detaljer, som ikke andre laver. Og meget, meget fortjent for, at han lov til at score. Det er som om, han kommer til skade i selve afslutningsøjeblikket. Og for i hvert fald indvidet.